Påfugleblomst er en rigtig smuk og speciel sommerblomst. Den findes i nogle ret fede farver. Den blomstrer fra maj måned og hen til frosten. Den er kendetegnet ved, at den åbner blomsten, når solen skinner, og så hen på aftenen, så lukker den blomsten igen. Den kræver ikke vanvittigt meget vand. Den kan godt tåle at tørre lidt ud imellem vandingerne. Men for at skabe en hel del blomst hen over sommeren, så kræver den noget gødning.